Og for vores katalog 743, det er Isabel Nord. Hun er efter egen moren er ADK-folk med B-list i dressur, og Tina Nord efter Chanel. Mormor er en lille ADK-folk, Dorianne, som også er B-list i dressur, og hun er efter Dorianne. Isabel Nord har en taget rundt og opnået 790 point. Isabel Nord er født hos og registreret hos Vibeke Jørgen Rasmussen i Horsens. Og så har vi også fået velkommen til katalog 741, BIK, som efter Hesselholm Domkendorf, Jørgen ADK-gruppen Søndergaards Æsel efter Udhårs sang. Mormor er ADK-gruppen og B-list i dressur Hollywood, som efter Udhårs Søndergaard. Og BIK har aflagt en sædekåring og opnået 800 point. Og hoppen er født hos og registreret hos Helle og Gunnar Mikkelsen i Randers. Og katalog 743 viser Nord fremvises af Peter Hoffmann Bang, mens katalog 741 fremvises af Holger Versace. Det er jo sådan, at jeg har gjort det for, at familiefestivalen ikke har den samme funktion, det ikke var en anden vej rundt. Og det er jo højere mest til travlt, for det er ikke nok. Ja, tak. Og så starter. Vi kan lige hurtigt på den der 741, der som har været sådan lidt den point op, og den har for så stor gang, og så meget stor gang, så mange gange det gør, at det er svært at finde råd, og en masse år, at det tager et skridt. Præcis, men jeg gør ikke noget ved den i eftermiddag, før vi er færdige her. Så går jeg derned, så ligger det her færdigt. Vi siger tak for fremstillingen. Og tak her til katalog